I denne korte Video kigger jeg på omkreds og areal af et trapez. Et trapez er en firkant, hvor to modstående sider er parallelle. I mit tilfælde her er det siden A, der er parallel med siden C. Hvis nu også siderne D og B ville være parallelle, hvad de ikke er, så ville vi jo også have et parallelogram. Omkreds af et trapez finder vi, det vi lægger alle fire sider sammen. Og vi kigger på det første trapez hernede og finder omkredsen. Side A er her på 7 cm. Siden B er på 4,5 cm. Side C er på 2,5 cm. Og side D er på 3 cm. Og når vi lægger de her tal sammen, så får vi et resultat på 17 cm. Arealet af trapez finder vi ved hjælp af denne formel. En halv gange højde gange siderne A plus C lagt sammen. Altså, her har vi højden af et trapez. Højden står vinkelret på siderne A og C, altså siden hernede og heroppe. En halv gange højde gange parentes siden A plus siden C, parentes slut. Vi finder arealet af trapezet hernede. A er lige med en halv gange højden, som er på 10 cm, ganget med parentes A plus C, siden A er her 13 cm, og siden C er på 4 cm. Og når jeg regner det her ud, så får jeg et areal på 85 cm. Quadratcentimeter.